Velkommen tilbage til A Seat at the Table. Jeg hedder Naima. Ja. You look brand new. I am. Elimo. Ja, det The lady in black. Ja, gør hvad jeg kan. Vi er kommet til andet afsnit i vores tidskapsel, Ja. hvor vi kigger tilbage på de sidste 8 år. Ja. Og det afsnit, sidste gang, der havde vi jo et afsnit, som var det allerførste afsnit. Ja. Det her afsnit fra 2018, som vi er kommet til, det er et afsnit, vi har valgt. Ja, tiden flyver fra uge til uge. Ja, It's a mindfuck. it is. Det er herrens år 2018. Afsnittet er med en af vores venner, Ja, Celeste, og vi snakker om traumer. det er ret vildt og reaktuelt Ja. i mit tilfælde. Vi dykker ned i, hvad traumer har betydet for os, både vores egne og dem, vi har nedarvet. Og vi håber jo også, at I lytter til det originale afsnit. Ja, men det er man nødt til. Det er et ægte historieafsnit. Altså, jeg har svært ved at have, eller hvad hedder det? Man skal ikke favorisere blandt sine børn, af det folk siger derude. Og der vil jeg sige, at det her afsnit, and I'm biased, I know, er mit yndlingsafsnit. Jeg synes faktisk også, at det er det bedste afsnit, vi nogensinde har lavet. Synes du? Mm. Ja. Jeg synes, det var et vildt afsnit at genlytte, også i den tid, vi lever i dag. Ja. Men vi skal lige sætte scenen for 2018. Ja. På samfundsplan, der blev ghettoplanen lanceret. 22 boligområder fik status som ghettoer med krav om nedrydninger, tvangsflytninger og strengere straffe. 2018. Det vil nok. Altså, paradigmeskiftet blev virkelig sat i effekt der. Fuldstændig. Ja. Der kom også et burkaforbud. We've been in the struggle for a long time. We have. Kan du huske, da jeg sagde i sidste afsnit? This is the nicest group of white people. Ja, burkaforbuddet, der knækkede filmen virkelig. Fordi den forsvandt jo igen under corona. Ja. Boom! Så er det ikke relevant længere. Det er så sindssygt. Men det gode, det positive, der også skete i 2018, Wakanda. Wakanda forever. Vi fik Black Panther. Ja. Det var et vildt. Altså, 2018 var virkelig sådan både slutningen på en meget bekymringsfri tid, og en ilddåb i den helvede, vi lever i dag. Og ved du, hvordan vi skulle have vidst bedre? Hvordan skulle vi have vidst bedre? Sommeren, den startede 1. maj. Og sluttede 1. oktober. December. Den sluttede ses 1. december. Det år var det år, hvor vi løb tør for faner i hele Europa. Altså, du kunne ikke købe en elektrisk... Hvad hedder det? Fan? Ja. Nogen steder. Alt var løbet tør. Nogle steder, de blev gensolgt på genbrugsmarkedet, på DBA til astronomiske beløber. Ja. Og Gud satte virkelig, brænde på bål og var sådan der, kids, you get it together or you gonna burn in hell. And we did. And we're burning in hell. Den skærsild, der kom 2 år senere, et år senere. Jesus. Personligt arbejdede jeg i Sverige og pendlede. That was also the trenches. Ja. Det var det år, hvor man skulle stå af ved ved lufthavnen, hoppe ud af toget, kom ind igen, vise pas, hoppe ud i Hylje, kom ud igen, vise pas, kom videre. Hvad lavede du i 2018? Udover at sidde. I 2018, det var et vildt år. Altså, 2018 bor jeg stadigvæk i Vanløse. Skud ud til det sidste ægte sted i København. Inden for bygrænsen, eller hvad det hedder, der er nogen, der siger, at Vanløse basically er Rødovre, but I rebuke you, Satan. Ej, metroen går der. Metroen går der. Det synes jeg. Så længe man tager metroen, så er man stadig i København. Ikke også? Jo. Der er faktisk 2 metrostops i Vanløse. Flintholm og Vanløse. Er Flintholm i Vanløse? Yes! Kend din geografi, woman. Anyway. Okay. I den lille lejlighed, der har reddet min røv. Jeg er evigt taknemmelig for den lille billige lejlighed, jeg havde i mange år der. Jeg selv har sat i stand. Jeg blev single i den periode.
and I was hoeing and slutting in the heat. Og vi optog også mange podcast-afsnit i din lejlighed. Og vi optog mange afsnit i min lejlighed. Wow. Ja, if the walls could talk. Ja. Der er heller ingen grund til at udskyde det, vi egentlig skal nu. Nej. Fordi vi skal jo dykke ned i vores 2018-afsnit. Og først, jeg har faktisk udvalgt 4 segmenter. Mm-hmm. Det første afsnit, jeg vil have, vi skal genlytte, det er, hvor vi faktisk, jeg har udvalgt der, hvor Celeste forklarer, hvad temaet og emnet egentlig skal være. Ja. Så det er ikke alene i ordet, men det er også i handling. Og især den ubevidste handling, som den senere generation også internaliserer eller tager til os, uden at stille spørgsmål ved, som vi så senere selv gør, gentager, og på en måde også sikkert, det ved jeg ikke, vi kommer til at have lyst til at viderebringe til vores børn. Mm-hmm. Ikke for lyst til, men kan komme til det. Ja. På samme måde som vores forældre. Så ubevidst kommer til at give videre. Ja. Det var ikke for at springe over dig, Celeste. Hvordan har du forstået det her post-memory? Jamen, altså, når man er sidst, så tror jeg, at det er svært nogle gange at følge ud, fordi jeg føler, at alle sagde en brygdel af ting, som jeg egentlig havde tænkt på. Og for mig, og nu kommer vi fra samme land og har flygtet lidt de samme lande, der er mig, Ingrid, så nogle af tingene er sådan lidt, wow, slap af, hvorfor sidder du og snakker om mig? Men det er ikke særlig lang tid siden, at jeg undrer mig over, for at min mor har nogle underlige ting i forhold til albums. Og alle værelser, hun snakker altid om, at hun burde få pakket ud. Og sådan nogle ting. Og hun har aldrig nogensinde gjort det, ikke? Og hun på et tidspunkt, det har hun så blevet bedre til nu, men der har hun sådan tics, hvor hun altid gik og kiggede sig sådan bagom, når hun gik på gaden. Som om, at der var nogen efter hende. Det har hun i nærmest flere årtier. Og det er sådan noget, som jeg kan se, at jeg også har. At, altså nu er jeg lige flyttet ind sammen med min kæreste, og hver gang jeg kommer hjem, og vi har en eller anden indretningsprojekt, så er jeg sådan lidt, nå ja, okay. Det er sådan her normale mennesker, de gør. De flytter ind et sted, så går de op i at gøre det nice, fordi de skal være her. Og de må gerne være her. Og når man går på gaden, er der ikke nogen, altså det er de færreste af os, der har en, der kommer lige bag en, og gør noget dårligt i København. Vi bor i de tryggeste byer i verden. Jeg synes bare, det var et godt sted at starte, fordi da vi snakkede om det her emne, traumer og nedarvede traumer, og vi sidder i det herrens år i 2025, så er det ikke længere os som flygtninge fra Afrika, fra Mellemøsten. Det er også vores Inuit-venner. Det er også vores indigenous venner. Og jeg synes, der er noget ret interessant i den måde at beskrive, hvordan traumer kommer til udtryk på. Jeg kunne mærke, da jeg hørte sådan Celeste i det klip, så dirrede mit ansigt, du ved. Kender godt den der følelse. Og jeg tænkte også på, at det var du lidt i gang med, at det er vigtigt at sætte en ramme for, hvorfor det er meningsfuldt at genbesøge det her afsnit, især i år, eller især i den her tid, vi lever i nu. Fordi at i det her afsnit, der var det meget et tilbageblik, som noget, der ligesom er hent og ligger i en fortid, og den tid, der producerer den slags erfaringer, lå bag os. Og vi nu kiggede i en mere sådan produktiv tid i vores liv, hvor man kan bearbejde, hvor man kan reflektere, hvor man kan få agens i den livserfaring og historie, og ikke give noget videre. Little did we know, at der vil være så meget, der stadigvæk vil reaktualisere fortidens traumer, skabe nye, som du siger, også, og afdække
umenneskelige begivenheder. Vi er tilbage på 0. Ja. Vi er tilbage på 0. De sidste 2 år, og det tror jeg også er noget af det, vi har snakket om i tidligere afsnit, når vi har været sådan, når vi har prøvet at sige til folk, det her, det er et rum, hvor vi ikke kan bære det alene. Så vi kan ikke snakke om Israel-Palæstina. Vi kan ikke snakke om Sudan og Kongo, uden at betale en pris for det. Mm. For os er det en... Altså, og det at se folk blive slået ihjel online er ikke nyt. Men det er i en grad, hvor det er ikke til at undslippe. Og det er i en grad, hvor man ser sig selv tilbage i krigen. Og jeg blev bare så omsorgsramt for de her 4 mennesker, der sidder i det her rum, og kan kigge på traumererne som nogen, vi har fået fra vores forældre, som noget, vi har fået fortællinger om, noget, vi har oplevet igennem en fortælling, som stadig sidder i os, og noget, vi har fået igennem en DNA og født ind i. Og så kig op i dag, og kig alle de her generationer, som skal fortsætte med det. Alle de her generationer af en statsminister, der har undskyldt efter 40 år til en gruppe kvinder for noget, den danske stat gjorde. Modvilligt undskyldt. Modvilligt undskyldt. Ja. Nu tager jeg lige brillerne af. Ja. Og jeg tror, at den her samtale kommer aldrig til at age nogensinde. Desværre. Fordi vi bliver ved med at reproducere generationer efter generationer efter generationer, som skal igennem det samme stykke arbejde. Liv. Levede erfaringer. På en eller anden måde, som aldrig ikke er en livsvilkår, som majoriteten nogensinde kommer til at deal med. For majoriteten er det her en kapitel, og vi ser det i de her dage, hvor nu optager vi de her afsnit i oktober, hvor der er foregået en eller anden form for våbenhvile, det tror jeg ikke engang, man kan kalde det længere, i Gaza. Og man lytter allerede til de første, der siger, nå, men okay, kan I så ikke komme videre? Hvad er jeres næste projekt? Som om menneskerettigheder er et eller andet skoleprojekt, og så kan man bare starte forfra med et nyt projekt dagen efter. Og der er noget i den måde, hvor Celeste forklarer det på, som er så håndgribeligt. Og jeg tror, jeg tog det med for at forklare folk, at du skal faktisk ikke bruge mange hjerneceller til at forstå det her. At det er meget menneskeligt. Og det kommer til udtryk i de mest dagligdags situationer. Der er ligesom, apropos Gaza og fred og krige, der slutter. For dem, der oplever krige, så slutter det faktisk aldrig. Krige sætter så dybe spor, som ikke handler om bomber og morbrukker, der lander oven i hovedet på en. Det kan det også handle om, men altså fysiske spor. Men de emotionelle spor, som krige sætter i mennesker, velfungerende mennesker, folk med gode jobs, lange CV'er, pænt tøj, godt hår, er så vanvidsgørende en forstand, som for mig, er svært at begribe, fordi man konstant er revet i 2 spor. Man er konstant i bragt i situationer, hvor man kører i 2 forskellige spor. Man skal være en eller anden grad af taknemmelighed for, at man stadig er i live, og kan
opnå at være i en tilstand, som er det færreste for ondt, samtidig med, at man hele tiden har en mere eller mindre ubevidst kamp for at overleve præcis de selvsamme omstændigheder, som på overfladen ser gode ud. Når man beder om våbenhvile, humanitær hjælp osv., så er det for, at mennesker får en chance for at overleve. Men krigen slutter aldrig. Altså, det er noget, som er selv jeg har svært ved at forklare til andre. Det er en absurd, ensom følelse. Det er en angstprovokerende følelse. Det er en dybt depressiv tilstand at være i, at skulle rydde op i det. Det kan være, at jeg på et tidspunkt føler et momentum eller lejlighed for at uddybe det her. Men når jeg lytter tilbage på det her afsnit, så kan jeg godt høre os som en gruppe, som har en variation af ting, vi bærer rundt på, og som vi har mere eller mindre kontakt med. Og jeg hører os også som nogen, der sådan hele vores, rationelle voksenliv har forsøgt at rydde op i, anerkende, sætte i ordnede kasser og fokusere på at have et velfungerende liv. Og jeg hører også 4 forskellige mennesker, der på 4 forskellige måder søger et sted at blive set af hinanden, og også beder om hjælp. Det gør jeg i hvert fald. Det er egentlig blevet okay med, at ligesom jeg skulle anerkende, men også at fortælle andre. Der er et generelt kald på hjælp, om man så selv er klar over det eller ej, når man deler sådan nogle erfaringer, hvilket også var rigtig, en fænomenal space at være i, for jer alle sammen at være i det der rum, som det os alle sammen. Både os, men også jer, at være i det der meget, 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 meget skrøbelige, sårbare, rene rum, hvor man også beder om hjælp. Og den hjælp, man beder om, er egentlig på niveau med humanitær hjælp eller en våbenhvile. Det er fundamentalt for, at man kan overleve. Og det er det aller færreste for ondt. Og jeg kommer til at snakke om det på et andet tidspunkt. Det kan jeg mærke, det bliver ikke lige nu. Men jeg husker det her afsnit som noget, der sætter mig på et spor for mig selv, der handlede om, at det var vigtigt for mig, at hele det sorg, jeg havde inde i mig selv, omkring at have mistet et sprog, en kultur, en forældre, et land, noget af mig selv, en forbindelse til mennesker omkring mig, og jeg har hele tiden kunne mærke, at det der sorg var der, og det kom til overfladen
sådan cirka sådan hver 3. år i mit liv, når jeg gik ned med arbejdsstress, eller et eller andet overrumplede mig. Og her var et forsøg på at, ligesom at tage en eller anden styring over den der proces, som ikke er at skulle hele noget. Det synes jeg egentlig er en udbredt misforståelse. Men at skulle forstå det og forvalte det til noget, der ikke er invaliderende, men som findes og som dukker op igen. Overlevelse handler også at leve, så man ikke hele tiden er i en overlevelsesmode. Og jeg tror, når vi siger i 2025, at samfundet lige nu, når vi snakker valg, og vi hører de her politikere snakke, den måde, der bliver talt om en specifik menneskegruppe, er tydeligt, at det er tomt for omsorg og medmenneskelighed for, hvorfor de her mennesker er i de situationer, de er. Men det er også en tydeligt tegn på et billede af nogle politikere, der faktisk ikke har forstand på, hvem de snakker om. Jeg ved ikke, om du så det, men Venstres formand sad på en scene og sagde, at de her mennesker sidder i hullede sofaer og ser Al Jazeera. Og jeg er sådan, hvis du nogensinde har været hjemme ved en udlænding, så vil du vide, at vi havde plastik på sofaerne, så de aldrig blev hullet. Så jeg ved faktisk ikke, hvem du har været hjemme hos, og hvem det er, du snakker om. Og så kan vi grine af det, og tænke, at Mette Frederiksen har læst Jeg har sådan for nylig og snakker om gadens parlament. Men der er noget, der er så umenneskeligt i den måde, vi snakker om mennesker på og medmennesker på. Og den her stopper ikke. Der kommer ikke til at blive stoppet med at komme flygtninge til Europa, til Danmark, fordi vi bliver ved med at investere i krige. Og den regnestykke, tror jeg ikke, at folk forstår, hvordan hænger sammen. At de bomber, der bliver sendt afsted til Ukraine, til Gaza, til Kongo, til Sudan, at i flere generationer har vi lovet hinanden på en eller anden måde, at det her fortsætter. Men det var bare lige for at lægge et traume ud, som er helt konkret for mig personligt omkring krigen. Det er sådan mit første sådan helt personlige minde, jeg har om det. Ja. Ja. Celeste? Jeg var meget sikker på, for ikke så lang tid siden, at jeg ikke ville være i live nu. At du ikke hvad? At jeg ikke ville være i live nu. Og det er sådan en ting, jeg altid har været ret overbevist om. Og stadig den dag i dag, så er tanken om, at jeg bliver 50 vanvittig. Og det har jeg også. Jeg har aldrig, jeg kan ikke se for mig at blive gammel. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg synes 50 er at blive gammel. Jeg kan ikke forestille mig det der med, at man er gammel og rynket. Jeg ved godt, at kvinder i min familie bliver mega gamle, som i 100 og 110 år. Det har jeg bare aldrig tænkt på, at jeg selv blev. Det har jeg virkelig svært ved at se. Også i dag. Så jeg vil bare sige, det er ikke mærkeligt. Jamen, det er sådan, jeg tror, det først gik op for mig, at det var mærkeligt, når jeg talte med rigtig mange af mine etnisk danske venner, og med min kæreste og så videre, som i starten bare affærdigede det med, at hun troede, det var sådan en eller anden Club 27, hip-hop kid mentalitet. Og sådan, nej, jeg mener det sådan helt. De eneste minder, jeg har, det var lidt i forhold til, hvad du snakkede om i starten med... Steff. Undskyld, Steff. Med at rigtig meget af det her bunder også ud i, at man får nogle oplevelser, tror jeg, som ens hjerne, når man er meget lille, som ens hjerne vælger at lukke ned for, fordi det kan man simpelthen ikke overskue. Og så når man hen til et sted i sit liv, hvor man bliver nødt til at huske bare én ting fra man var 5, eller man var 6 og 7. Og det har jeg haft rigtig mange problemer med at prøve at finde ud af, sådan, okay, hvad lavede jeg egentlig helt det år, hvor jeg var 5? Der var vi et eller andet shady sted, som ingen gider at snakke med mig om. Og lige pludselig er de her tanker, er jeg begyndt at huske dem, og så begynder sådan noget som, i det her introtekst, du læste op, så begynder jeg at huske, okay, der var noget,
som min mor ikke vil have, at jeg skulle kigge på. Og jo mere jeg stykker det sammen, og jeg sådan spørger hende sådan, okay, det var en masse grav. Vi var i gang med at flygte. Det skete nogle gange, at der lå en masse mennesker døde et eller andet sted. Det skulle du ikke kigge på. Og den oplevelse, og så sådan noget med kidnapning og generelt at flygte, altså med nærmest en uges mellemrum fra by til by til by, og så lige bo et sted i et år, og komme i skole der, og blive rigtig glad for at være der, og begynde at lære sproget. Og så en dag kommer mor og far hjem og siger sådan, nå, okay, om en uge skal vi til Tanzania. Så sådan, hvad? Ja. Og så klare sig igennem alle de der ting, og have så mange familiemedlemmer, der bare er døde. Altså, der er nogle af min mors niecer og kusiner, du ved, når man kommer fra Rwanda, som Ingrid også var inde på før, så ens fætter og kusiner, det er en big deal. Altså, det er nærmest ens tvillingbror, kan jeg sige. De døde, der er ikke nogen, der ved, hvor de endte hen. Så kom man her, og så dør min søster så. Var det det? Jeg kunne ikke fortsætte. Prøv at tænke på, hvis vores krige blev livestreamet. Det gjorde det jo også på sin vis. Men så er det ikke den grad, som det bliver nu. Jeg er så glad for, at det her afsnit findes, men jeg vil ikke kunne gøre det igen i dag. Celeste og jeg er jo vokset op sammen, så jeg forstår ham også som en bror. Og når jeg hører ham snakke om de her ting, så hører jeg også min egen lillebror snakke om de her ting. Og og der er rigtig mange mennesker, der ligesom advokerer for, at man skal passe på børn og kvinder og sådan. Men børn bliver jo ikke passet på, hvis de ikke har deres forældre. Og det er modbydeligt, hvad så mange børn lige nu har udsigt til et liv. Og har set det udfolde sig live for vores alles øjne. Ikke kun fra en region, mener jeg, men fra flere forskellige steder i verden, hvor det jo ikke kunne være stoppet. Hvad der skete i Rwanda, er hvad det er. Altså selvom det er den vildeste borgerkrig siden, I don't know. Det var kun i 100 dage. Hvad der sker i Gaza var 3 år. Der sker 3 år plus 75. Hvad der sker i Sudan 3 år plus 10 år. Eller Kongo. Altså Kongo. 45 år nærmest efterhånden. Why are we doing this? Jesus fucking Christ. Hvor er det umenneskeligt? Jeg tror, at det er vigtigt, at folk ser, hvordan det ser ud. Folk hører, hvordan det føles. Og ikke, at man kun ser the impact af krigen, og efter så hører om udfaldet flere årtier senere, hvor nogen siger sådan, jamen, det har jeg oplevet, men jeg har det godt i dag. Jeg tror, at det er vigtigt,
der også findes en mellemregning, at folk forstår, hvilken kamp det er at komme på den anden side, at være et velfungerende menneske, ser jeg i godseøjne, der bærer på alt muligt. Jeg kan huske det der afsnit, Naima, du siger, at du kan ikke helt se dig selv blive gammel. Og ikke fordi du ikke har set gamle mennesker, men fordi du ved, at når man når en vis alder, så bærer man på så meget. Og jeg kender den følelse så meget, fordi at du ved, og jeg tror også, du gør, at på et tidspunkt, når man er alt for lille, så føler man allerede bærer på så meget, at der ikke er plads til mere. Så hvordan skal et liv kunne blive langt? Og kunne blive fyldt med børn og børnebørn og pension. Alt muligt. Og det er der bare ikke nogen mennesker, der skal bære på. Det er der især ikke nogen mennesker, der har overlevet det værste tænkelige, der skal bære på alene. Der er så mange mennesker, der bærer på tingene alene. Og bliver klandret for at være doven og sidde i hullet sofa. Og ikke klare sig i skolen. Og blive byrder for samfundet. Og jeg ved ikke hvad. Men hvad det i virkeligheden er, det er, at det bliver fastholdt i præcis samme frygtelig begivenheder, der har bragt dem til der, hvor de er i dag. Jeg siger ikke, at vi ikke har en agent. Vi har alle mulige ressourcer. Men det her, det er et spørgsmål, der går beyond ressourcer og beyond uddannelser og fine fornemmelser. Hvad er fine fornemmelser? Fine fornemmelser er, at man kan føle sig som en, der burde være undtaget, der kom til det her land, da jeg var 8, for eksempel. Hvordan kan jeg opleve så meget smerte? Hvordan kan jeg tillade mig i øvrigt at have det, som jeg har det? Fine fornemmelser kan også være, at man altså ikke føler sig værdig. Fordi der er andre, der har det værre, end man har det. Altså, det er ironisk, når jeg siger fine fornemmelser, ikke også? Men vi er så mange, at jeg er overbevist om, jeg skal nok back it with stats på et tidspunkt, der bærer på så meget, og der er så meget alene i rigtig mange erfaringer, som man ikke burde være i, og som holder os fra at nå vores fulde potentiale, er sådan, at det, jeg kan opsummere det på. Mm. Men det der med at blive gammel, det er så sigende for, hvor meget man bærer rundt på. Jeg tror heller ikke i dag, jeg vil kunne sige med ærligt, at jeg kan se mig selv blive gammel. Jeg tror, jeg har det, som om jeg ikke bliver 40. Jeg synes, det er vildt. Og nogle gange så ønsker jeg ikke, at jeg bliver 40. Jeg ved godt, det er hårdt at sige det, men nogle gange kan det føles som a waste of space. Ja. Jeg synes stadig, at årstal er mærkeligt. Jeg synes stadig, det er weird at fylde år. Og jeg synes, det er mærkeligt at være så gammel i 2025. Altså, jeg synes, det er absurd. Altså sådan... Jeg tror, jeg tænkte, at mit liv peakede, da jeg var 26. Og så kan jeg faktisk ikke se mere efter det. Altså, jeg synes, det er absurd at være 38.
synes, det er absurd at kigge på, at 40 er 24 måneder væk. Det synes jeg er sindssygt. Yeah. Jeg ved ikke engang, hvad tid er. Altså, it's a construction. Altså, det er det. Det er det virkelig. Og for Kris Jenner er det bare penge. Ja. Hun er 40 igen. Jeg skal fortælle dig noget. Der er light in the mood. Nej, men som er godt at vide, og som jeg har lært i terapi. Jeg går meget i terapi for tiden, så det er bare sådan, that's the broken record. Du share the knowledge. Ja, for nogle år siden, så blev jeg diagnostiseret, which I already knew somehow, men det er alligevel ret okay at få papir på det, i en vis forstand, med posttraumatisk stress. Faktisk er det kompliceret PTSD i mit tilfælde, på grund af life. Og mange af de der ting, vi snakker om, det er ting, der faktisk for mig materialiserer sig, efter jeg var kommet til Danmark. Sjov nok. Men selvfølgelig som har rodet nogle andre ting, eller noget længere tilbage, men som er aktuelle for mig i den periode, jeg har boet i Danmark. Også for at sige, at krigen slutter fucking aldrig, når man først har oplevet det. Mm-hmm. Og vi laver en meget banal øvelse, som jeg har meget modstand imod, og jeg tænker, this cannot be serious work. What the fuck? Du vil have, at jeg skal snakke til mit 8-årige selv, mit 10-årige selv. Yeah. Det er, altså, gør et eller andet, giv mig noget hypnose, gør noget, der rent faktisk giver mening. Mm. Og jeg havde så stor modstand mod det, fordi jeg synes, det lød også dumt, og jeg har set det på film, hvor man sådan ser en hvid kvinde ligge på en sofa og give sit gamle barn et kram, og jeg brækkede mig. Ja, omsorg. Og ved du, hvad der forandrer? Der er ved at forandre det blik for mig, som jeg giver videre til dig nu, og til alle jer, der er modtagelige. Det er forståelsen for, at vi bærer alle ældre med os. Og det er derfor, at alderdommen som 38-årig i det tilfælde, eller som 26-årig, da du peakede derhjemme, som du siger. Jeg peakede seriøst. Kan føle som, det var det. I got so much in my baggage. Det gjorde jeg virkelig. The bags are bagging. Ja. Der er ikke mere. It's all good. Vi kan godt sige, cut. It was all good. Peace. I had a good life. Ja. Og da jeg lod den sætning sink in med, at vi bærer alle vores ældre med os. Vi bærer den 3-årige med os, den 6-årige, den 10-årige, den 12-årige, den 20-årige, den 21-årige, den 25-årige. Vi bærer det alle sammen med os. Det er ikke, fordi vi sætter det og kommer over det der gamle barn, eller det der 3-årige barn. Det kan godt være, at vi ikke har en hukommelse om det, men kroppen husker det. Husker alle ens aldre, og kroppen vil gerne have alle sine aldre med sig. Så når vi kæmper helt vildt meget imod at drage omsorg for ens 36-årige krop, eller 8-årige krop, så prøver kroppen at minde dig om, jeg er der stadig. Du kan ikke bare sådan der putte mig i en skuffe. Jeg er der med dig. Og den måde, man drager omsorg for en 8-årig Ingrid, er ikke det samme som den måde, man drager også omsorg på en 36-årig Ingrid. Og det var bare, det forandrede noget i mig. Og det kræver noget, som er meget mere end at bare lytte til det og tænke, nu drager jeg om. Det kræver virkelig
en nederen rute ned af alt muligt i livet, som jeg ikke... som jeg håber, at de fleste kan være fri for. Men det gjorde noget for mig. Og når jeg hører Celeste for eksempel igen tale om 5-årige, der flyttede hver uge fra by til by, fra land til land, så den rodløshed og den sense of urgency, der senere, viser sig i livet, at den 5-årige, der stadig er med ham, og der stadig er med mig, der sikkert stadig er med dig. Og det er for mig at se den ultimative selvrespekt, man kan opnå at slutte fred. Ikke kun slutte fred, men forene alle sin alder. Og følge med sin alder. I'm trying to get there. Jeg siger ikke, jeg er der. Mm-hmm. Men jeg siger, det er det, der er rejsen. Og jeg tror, at det vil gavne rigtig mange at se, at der er en rejse, og den er ubarmhjertig. Men det er også det, der er på en eller anden måde det privilegium, som jeg føler også, der er i at sit at the table, at vi kan præsentere for verden. Det siger jeg i dag. Jeg ved ikke, om jeg har det på samme måde i morgen. Men du forstår, ikke? Ja, det gør jeg. Det her afsnit. Jeg har et spørgsmål. Ja. Did it age well? Jeg synes, vi er uden for tid og rum med det her afsnit. Hvis man kunne tage en smagsprøve på det, is the Pinot, the real expensive Pinot. Det er den fine årgang. Ja. Fineste årgang. Af traumer. Hvis nu du skulle vælge fra hylde. Ja. Those barrels er på øverste hylde, hvor ingen kan nå. Age af tårer, af blod, af død, af mug. Ja. Jeg ved ikke. Altså, jeg vil ikke kunne gøre det igen. Jeg kan ikke engang... Altså, jeg lyttede til det en gang, og prøvede ikke at speede op, og sad i det, og det tog mig 3 dage at komme igennem den. Og jeg kan ikke gøre det igen. Altså, jeg kan ikke engang genlytte til det, let alone gå tilbage og snakke om det. Ja. Like, it's not gonna happen. Nej. Dødsangsten er stadig real. Altså, jeg forbereder mig stadig på at opdatere alle mine SoMe Instagram-koder og alle mulige ting. Går ned i bankboksen en gang om året. Ser, hvad der ligger dernede. Altså, har du en bankboks? Selvfølgelig har jeg en bankboks. Hvorfor fanden har du en bankboks? Fordi at jeg er en flytning, der aldrig kom med noget. Jeg vil aldrig ende igen ved en border og skulle bevise, hvem jeg er. Min fødselsdag er ikke engang den 23. december. Hvad har du i din bankboks? Eksamenspapirer. No fucking way. Kopi af mit pas. Kopi af alle mine internetkoder. Alle eksamenspapirer, jeg nogensinde har fået. Alle jobkontrakter, jeg nogensinde har haft. Det er det papirland. This bitch har preppet, siden hun var 18. 100! Ved du godt, hvordan det føles at komme ned til en grænse og være sådan lidt, ja, vi har vores tøj. That's what we have. Ja, det gør jeg faktisk. Det er det. I don't want to be there again. Og grunden til, at jeg træner i dag, er fordi, at jeg er klar til at walk over the border. De her 2 knees, de skal håndtere meget. Det er derfor, jeg træner. Og det her, det er for evigt det er vores liv, det her. Så det er ikke fordi, at jeg ikke siger, at vi ikke kan snakke om det. Jeg siger bare, at samtalen aldrig er sluttet. Så når I går rundt og beder folk om andre ting, og nu snakker jeg til alle jer, der aldrig nogensinde har stået i en krigssituation, og opfører jer, som om I er marsler over internettet, hvad folk bruger deres sociale medier til. I er nødt til at stoppe, for I ved ikke, hvad folk dealer med af forældre, af behov, af børn, af børnebørn, og hvad de gør. Altså sådan, og det er ikke fordi, jeg siger, at vi kommer til alle sammen til at stå i de samme situationer på et tidspunkt,
Inshallah, det gør vi ikke. Det ønsker jeg ikke for nogen. Men altså, de her ting er der hele tiden. Altså, det er en følgesvend, det er en skygge. Den går aldrig væk. Altså, når den dag kommer, når russerne kommer, så er jeg forhåbentlig her ikke mere. Men jeg glæder mig, om jeg er her i kød og blod eller i ånden, til at se, hvor livsuduelig det her alvidende kontinent er, når det kommer til overlevelse. Det er hardcore at sige, but you gonna learn that day. Ja, den der BHD i overlevelse, den kan I ikke bruge til noget. Ja. Nå, men jeg har ikke en bankboks. Jeg er utrolig lidt forberedt. Jeg håber, at Please, jeg dør. Du ved, hvor dine papirer er henne. Det gør jeg ikke. Jeg håber, jeg dør hurtigt. Og jeg har faktisk ikke engang tænkt mig at kæmpe mod, når russerne kommer. Jeg var sådan, tag mig, I've been waiting. Men jeg har en liste over dem, du skal tage efter mig. Det er sådan, jeg bliver. Altså har du, hvad er det? Altså en Kanye-liste, eller hvad? Ja, obviously. Hvad for en liste? Jeg har en liste af dem, som russerne skal tage, efter de har taget mig. Hvad mener du? Jeg mener, I got people, der skal med mig i skærsilden. Altså, har du en hitliste, eller hvad? Ja, det har jeg. Er du dum? Jeg troede, den måde, du har preppet din bankboks. Jeg har en sort bog. Navne, fornavn, efternavn. Adresser, kendte adresser. Jeg troede, du nogle gange efter teknologien udvikler sig efter det, så har jeg også billeder ved siden af deres navn. Don't play with me! Da du sagde lister, så troede jeg, at det var en liste, jeg skulle have, som jeg kunne tage med mig af de her mennesker over grænsen, så vi kunne overleve sammen. Nej, jeg har ikke tænkt mig at overleve en ny krig. Nej. Jeg stiller mig foran og siger, tag mig, jeg har ventet på dig, russer. Men det betyder ikke, du er død. Girl. You do whatever you gotta do, så for jeg ikke vågner i morgen. Og her er listen. Okay, girl. Okay. Ja, det siger meget om 2025. Venner, tak fordi I lytter med. Tak fordi I stadig er her. Og vi håber. Må jeg lige sige noget om Kanye's liste? Jeg kunne godt høre, at din hjerne allerede ikke gad at give slip. Nej, vi vil ikke høre noget om Kanye's liste. Jeg vil bare gerne sige, at på Kanye's liste står der bare Adolf. Okay, han har tænkt sig at gå tilbage i tiden, eller hvad? Ses, jeg ved det ikke. Ja, tak fordi I lytter med. Tak fordi I stadig er her. Og vi håber, I nyder, jeg ved ikke engang, om nyder er et godt ord, trip down memory lane. Ja, selvfølgelig. Man må gerne nyde det. Ja. Altså, fordi nogle af jer er OG's. Ja, nogle af jer er OG'en. I var der med os. Mm. Ja. Skriv til os. Vi vil også gerne høre jeres tanker. Mm. Hvad kan I huske? Hvad er første gang? Og hvad har forandret sig? Tak til Lars Lund for at klippe de her afsnit. Tak til vores kære summige medarbejder Maria for at skabe noget indhold til sociale kanaler. Måske vi er kommet på TikTok, who knows? Vi er på TikTok, vi har bare ikke noget indhold. Vi har claimet at Sit at the Table på TikTok. Sådan. Ja, en af de her dage, så kommer der også en dans. Jeg læste en undersøgelse om, at om 3 år, så er der en tredjedel mennesker på internet, og resten er bots. Hvad? Ægte. Nej, ikke flere mennesker på internet. Altså, jeg kunne faktisk godt tænke mig sådan et liv der. Ikke at være der. Eller være et bot. Ikke at være der. Ja. Tak til Jakob Ranum for studiet. Tak til UMB for musikken. Og Liv for vores smukke billeder. Kodafri musik. Yes. Hvis du søger en fotograf, så hyr Liv. Kæmpe anbefaling herfra. Tak. Tak. Hej. Ses i næste episode.